Det er jo dag på fredag. I den anledning har vi juleølsmagning. Jeg sidder her med et pragtfuldt panel. Jeg er sammen med Jonas og Martha. Jeg hedder Bjarke. Vi har 4 øl i aften. Vi starter med en øl, der hedder Julenat, fra noget, der hedder Bryggerigården. Jeg ved egentlig ikke så meget om den. Der står noget med, at den er en klassisk gravfarvet vinterøl. Og noget med, at anvendt den bedste karamelmalt. Og hvad det så ellers dækker over. Der er 5,8% alkohol i. Jeg tror, det bliver rigtig godt. Umiddelbart dufter det jo sådan lidt som en... Det dufter videoelsagtigt. Ja, det gør det. Den ravfarven kan man ikke helt ane endnu. Nej, men det er bæret, tror jeg. Den dufter godt. Den dufter godt. Den dufter friskt. Karamelmalt. Er det en dansk sag? Ja, den er fra Bryggerigården. Det ligger i Vejle. Ja. De havde ikke nogen hjemmeside, så vi kunne ikke sådan helt lave så meget research om. Nej. Den er ikke lige præcis den ene øl der. Men jeg er sådan en utålmodig type. Skal vi prøve? Jeg tror også, jeg skal udsætte det. Skål. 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 Den er meget let i det. Meget. Den smager meget vidølagtigt. Ja. Altså ligesom sådan noget, man får til risengrød. Ja. Det er ikke sådan en tung juleøl. Nej, det er det ikke. Altså, der er jo nogle juleøl, der smager mere som forskellige krydderier og sådan noget. Måske det gør den ikke. En okay sådan dameøl. Ja, den er meget liv af landevejen. Skal den have nogle stjerner? Ja. Ja. Vi har en skala, der hedder fra 1 til 5 nisseuge. Jamen, jeg kan da godt lægge ud. Så bliver det nok, et lille tretal, vil jeg sige. Ja. Den fejler ikke noget, men den udmærker sig heller ikke voldsomt, vil jeg sige. Nej. Jeg vil nok give den et stort total. Den er lidt kedelig. Ja. For mig får den et tretal, fordi den er hverken eller. Den er sådan en lille smule betydning, faktisk. Det er ikke, fordi den smager grimt, men den er heller ikke... Det er ikke sådan, man tænker, wow. Det er middelkarakter. Ja. Den har jeg glædet mig til. Den næste øl er fra noget, der hedder brygget og tappet i Polen. Okay, den er så ikke dansk sådan helt, men der er noget, der hedder, den er brygget af noget, der hedder Skovlyst. Og der står det en juleøl med skovfyr. Hvad det så dækker over? Spændende. Der skulle være lidt mere med krydderi og sådan noget i den her, så vidt jeg lige kan se på bagsiden. Jeg synes ikke, den lugter noget som helst. Det er ikke for sjovt, den hedder, hvad var det hed? Skovlyst. Den dufter sådan helt af skovbær eller der er også græn på forsiden. Der kan godt være lidt græn her. Der kunne faktisk godt være lidt græn her. Og der står noget med kanel og brun farin om på bagsiden. Ja. Nu vil vi se. Vi prøver. Vi giver den sgu. Det er en juleøl. Ja, det er en juleøl. Det er rigtigt. Den smager skov. Den smager lidt af en juledekoration. Ja. Det gør det. Det smager lidt af noget granjangang, det er tredje i. Den smager ikke grimt. Ja, der er noget græn. Der er både græn og lidt kogle også. Lidt bær. Ja. Der er nogle skovbær. Der er også lidt af den der kanel der. Den er meget julet. Jeg må nok sige, at det er sådan en Jeg vil sige, jeg synes ikke, den smager grimt, men det er nok ikke en, jeg ville købe mange af. Nu vil vi se. Det kan godt være, at man lige skal... Sådan der. Okay, så skal vi give den nogle nisseure? Vil du lægge for, Bjarke? Jeg tror, det bliver... Jeg kan bedre lide den end den første, og så derfor må den nødvendigvis få en højere karakter, så jeg vil nok sige, hvis man kan give halve nisseuger, så må det blive 3,5 nisseuger. Fordi den smager lidt mere nogle forskellige... Den smager lidt mere krydret, hvor den første, vi havde fat i, det var sådan lidt mere sådan... Ja, den smagte ikke noget. Nej. Altså, den var bedre end den første i hvert fald. Ja, altså, det er en meget julet øl. Og for det synes jeg, den skal have en nisseuge i hvert fald. For det smager virkelig som jul i et glas, det her.
Men jeg tror sgu, jeg er nødt til at give den 2,5 på den baggrund. Jamen, jeg er også landet på et total. Nu sagde du en juledekoration, så vil jeg sige, at det var en juledekoration, der var brændt ud. Jeg synes, den smager lidt parfumeret. Jeg kan godt se, hvad det er, man har prøvet at lave, men det bliver lige... det bliver lige et nummer for hissigt til mig. De her frugt og kanel og hvad det ellers er. Men helt skidt er det ikke. Det vil jeg Nej. Det kunne være. Vi er nået til den tredje øl. Den hedder Julefnuk. Den er fra Thisted Bryghus. Det bliver spændende ude. Det bliver spændende. Der er ikke rigtig nogen beskrivelse af den, og vi har ikke rigtig kunne finde noget om den online. Den er 5,8%, så den er lidt stærkere end de to første. Det er Ølens Project X, det der. Der er ikke ingen, der ved, hvad det er. Det er et eller andet hemmeligt projekt. Så man bare givet et fint navn som Fnuk for... Ja, der er kun én måde at finde ud af, hvad det er for noget. Nu bliver det jo ekstra spændende, det her. Nu bliver det æggende. Den har en meget neutral duft. Jeg synes, hvis man skulle sige, at den dufter noget, så synes jeg, at den dufter friskere end de andre. Det er svært at vurdere. Ja, den dufter hverken af hvidtøl eller af juleøl, som julebryggen gjorde før. Jeg ved ikke, om det er bare mig, men altså for mig kunne klassen lige så godt være tomt. Jeg kan næsten ikke lugte, der er noget i. Nå, men lad os prøve. Ja, lad os prøve. Vi køber. Jeg synes, den smager lidt af chokolade i eftersmag. Jeg får associationer til fisk. Ja. Den kunne godt være brygget i Belgien, den øl. Ja, det vides ikke. Den er så brygget i Nordvestjylland, det er en anden historie. Det ligger lidt nord for Belgien. Ja, en lille smule, ja. Jeg synes, den smager udmærket. Der er ikke rigtig nogen eftersmag. Jeg synes, den forsvinder meget hurtigt. Det er ikke sådan... Jeg synes, det her, det er udmærket. Den er et fnuk på tungen. Det må man give den. Altså, den er meget... den er ikke så karakteristisk på den måde, jeg vil sige. Når der står, den er uundværlig til julefrokosten, så er det nok, fordi man kan drikke 20 af dem, sådan uden at blive helt træt af den. Den smager ikke sådan rigtig igennem af noget, men hvis der skulle være noget, så er det måske lidt chokolade, vil jeg sige. Jeg synes, det er udmærket, det her. Altså, man kan drikke mange af dem, ja. Det er korrekt. Mange. Men det er måske også et mål. Det er også... På den måde er det måske, ja. Ja, men hvis man godt vil sælge mange øl, så... Det kunne godt blive et hit i Boldbro, det der, vil jeg tro. Jeg synes, det er måske den bedste, jeg har fået indtil videre, vil jeg sige. Nå, men så lad os give den nogle juleøl. Den kan godt snige sig op på et 4-tal, den her. Det synes jeg. Jeg synes, den er glimrende. Den er ikke for meget, og den er ikke for lidt. Den er frisk og med en fin eftersmag. Jeg kunne godt stå på mit bord til julefrokosten. Ja. Jeg er lidt splittet her. Jeg tror, den havner på en 3'er for mig, den her. Jeg skulle have ret, den er ikke for meget, den er heller ikke for lidt, men den er heller ikke uundværlig. Nej. Det er ikke en albane blå lys, det vil jeg godt blive enige om. Jeg kan sgu ikke komme højere op end 2 nissehuer den her gang. Jeg synes, selve smagen af den er egentlig udmærket, men den forsvinder bare med det samme. Der er ikke rigtig nogen eftersmag, jeg synes, der bliver noget særligt mærkeligt, som kunne have hævet den højere op. Så det bliver 2 nissehuer for mig. Yes. Sidste, men ikke mindst, og det er jo juleølens Alpe d'Huez. Ja, det er det faktisk. Det er kongeetappen, jeg er gang i nu. Det er også en stor fætter. En anselig herrestørrelse, den er udkommer i. Den kan jo nærmest kamuflere som champagne nytårsaften, vil jeg sige. Det kan den. Og det kunne jo næsten også lyde sådan. Ja, puff. Ja. Procentmæssigt er vi ude i 6,5. Så det er den stærkeste i forsamlingen. Så både størrelsesmæssigt og i styrke, der er det den Den er kongen. Mm-hmm. Det kan man så desværre ikke se, men den har en flot brun farve her. Den har lidt associationer til julesneen, den her øl. Med sin top, jeg ved ikke, om man kan se det, men der er sådan nogle små snifnuk her på toppen. Den dufter godt, den her. Jeg
synes egentlig bare, vi skal kaste os ud i det. Ja. Den smager saft. Den smager frugtig i hvert fald. Saft er nok gået til udviderne, vil jeg sige. Den er meget frugtig. Det er den godt nok. Den er frisk, men også tung. Den smager faktisk lidt altså en hvidøl, synes jeg. Hvilket er lidt sjovt i sin mørke, når den har sådan en mørk kulør. Ja, det er. Det er en Brassin de Noël. Stærk øl. Jeg synes, den er interessant. Ja. Jeg synes måske, den smager lidt smule parfumeret i forhold til de andre. Det vil jeg også sige, men det er ikke så, det gør noget. Det er ikke sådan en, man skal drikke mange af. Altså, det er sådan en, man kan sidde. Skal vi prøve en samlet vurdering her? Ja. Nej, hvad siger du? Jeg synes, den smager rigtig godt. Men det er sådan en, man skal nyde i sådan meget afmålte mængder. Jeg vil godt snige mig op på et dejligt solidt 4-tal ud af 5 næseuger. Jeg synes, den er god. Det var ikke det, jeg forventede. Jeg havde måske forventet noget lidt andet. Den smager lidt sådan parfumeret, og det er sådan lidt det, der gør, at man ikke skal have så mange med. Men jeg synes, den smager rigtig godt. Så et dejligt solidt 4 ud af 5 næseuger for mig. Ja. Fruen? Ja, jamen jeg tror faktisk også, jeg vil sige 4 til den her. Den var ikke, hvad man forventede. Og man kan nok ikke drikke mere end et glas. Men det glas vil man til gengæld også nyde, tror jeg. Så 4 stjerner herfra. Ja, men så er vi jo enige, kan man sige. Jeg vil også lande på et 4-tal. Den overrasker meget i forhold til, hvordan den ser ud, både i flasken og i glasset. Den, som Bjarke sagde, den smager meget parfumeret, men på en god måde, så hvis man får et godt slidt glas, også kun et, så tror jeg faktisk, at det godt bliver en succes. Man kan også være mange om den her, kan man sige. Ja, det kan man. Det er sådan en, der kan gå lidt på omgang. Ja, det må man sige. Men det er nok efter at vi nu har smagt på dem alle 4, så vil jeg nok sige, at det er aftenens bedste øl. Ja, bedste test. Ja, bedste test. Der var også en anbefaling herfra. Yes. En Klimbergen, ja. Det må være panelets professionelle vurdering. Ja, det er ud og investere i den. Og kun en. Og kun en. Og ikke flere. Og sådan. Ja. Det var egentlig alt for i aften. Her til sidst kan vi lige bemærke, at i morgen er det ØJ-dag, som er ølentusiasternes J-dag, som den her forsamling nok egentlig henvender sig meget godt til. De værtshus, der fejrer ØJ-dag i Odense, det er Flakhaven Bryghus og Cafébiografen. Der har forskellige udvalg af specialer. Så hvis man er til det, så kan man jo tage derhen og tjekke ud, hvad de har af sortiment. God ØJ-dag. Yes, god ØJ-dag.